et utroligt kærligt menneske. Og et menneske, som var meget taknemmelig for at være i verden. Så lavede han på et tidspunkt det, han kalder brændebilleder. Det er kunst på kasseret træ. Og så kommer akvarellerne, pastellerne, alle de andre former af kunst på papir. Han har efterladt sig et enormt materiale. Alfred I. Jensen, han var den mellemste af 11 søskende fra Nørrebro i København. I en lille lejlighed. Moren var smørbrødsjomfru. Og faren var vognstyr på linje 5. Han blev født i 1917. Familien flytter, da han er 17 år, ud til Brønshøj, hvor de så køber et hus. Han går 3 år på kunsthåndværkerskolen, og så i 43 kommer han ind på Det Kongelige Akademi, og så går han igen fra 55 til 62 på alle forskellige malerskoler. Han bliver gift med Maria Olofsdottir, som også kom på akademiet. Da han er 7 år, kommer han til at være feriebarn her i Næsby. Og han må have opført sig rimelig godt, for han kommer de næste 9 sommer. I 1963 bliver smedens og Ingeborgs hus til salg. Så køber de huset og sætter det i stand. Og den udsigt over Næsbyholms marker, den har han malet og malet og malet. Og han malede ikke med pensel, han malede med spartel. Fordi hvis man maler med pensel, skal man fortynde farverne, og der skal man bruge terpentin, og det er livsfarligt. Alfred danner sammen med andre af Aksel Jørgen elever på akademiet. Kunstnergruppen C i 1947. I alle de år, hvor han havde kunstnergruppen C, og de udstillede hvert efterår på Charlottenborg, hvis han havde lavet snebilleder, så var de solgt. Han var død træt af den der udstillingsform, da han når til 1976, hvor folk kommer ind og egentlig skal noget helt andet. Og så går de igennem, og så siger de, nå, det kan jeg meget godt lide. Han ville egentlig meget hellere tale med folk om kunst. I 1975 maler han det vinduesbillede af køkkenet, som er et af hans hovedværker. At han har aldrig hørt så mange forskellige bemærkninger om et billede, som han hørte om vinduesbilledet. Han har opnået det, som han gerne ville med kunsten, at folk spejler sig selv, deres eget liv og deres egne tanker i det.